Ja, hej med jer, urvenner. Forbereder lige på en lidt lang video og en masse snak. Så er jeg advaret, så hvis I har lyst til at følge med og kigge endnu en gang, så har jeg fået skænket lidt op og drikke, så jeg har lidt til hals, hvis jeg begynder at få kriller på en masse snak, og jeg får sat lyset op, og jeg håber, at I vil lige være med på sådan en lille tur. Så når vi nu snakker uger, så generelt kan man jo sige, at som samler, så de gode egenskaber er jo, at man er super effektiv til at finde ting, til at få bygget noget op, få skabt en verden af det, man nu samler på. Og i det her tilfælde er en af mine verdener, det er ure. Jeg elsker ure, har altid gjort det, og jeg elsker ure, der er mekaniske. Jeg elsker med andre ord selve den mekanik, der får ure til at køre. Og det er sådan den ene del af det. Den anden del af min måde at elske ure på, det er en deres design. Den måde, man designer det på, hvad er funktionen i det, og hvorfor ser det sådan ud, som det gør. Så har jeg en tredje ting, og det er egentlig, at tiden, altså tidens trend, hvad er det så? Og det kan jo godt føre ind over i ure med batteri, altså kvarts og så videre. Og jeg har været hele vejen rundt, og jeg har haft dyre ure, altså ikke super dyre, men jeg har haft dyre ure, jeg har billige ure, jeg har haft sådan en hel palette, og som samler så har en af mine store, skal vi sige, fejl været, at jeg er enormt dårlig købmand, og det gør bare, at når jeg bliver træt af tingene, så skipper jeg den videre, og det er jo selvfølgelig, det kan man jo godt sige, det er jo lidt en brist et eller andet sted at have det på den måde, fordi hvis man var god købmand, jamen, så fik man samlet og solgte til en god pris, og så kunne man så gøre endnu mere. Men jeg evner ikke denne disciplin, og det må jeg erkende, det strander på, som jeg har sagt det før, en ligegyldighed omkring penge. Altså, jeg er ikke købmand og har slet ikke lyst til at rode med det på den måde. Til gengæld så er jeg passioneret omkring det med at være samler og gå i dybden på tingene. Men jeg har også den tendens til det, når jeg ligesom når til et eller andet punkt, at det lykkes, og så kan jeg godt miste lidt gnisten til tingene. Og så er det, at jeg skal i gang med noget andet. Det er blandt andet det, man ser på akvariesiden, hvor jeg elsker at bygge akvarier op, og når jeg har fået det bygget op, og det bare kører, så mister jeg lidt den der, hvad skal man sige, gnist igen. Og så skal der noget nyt til, og så er det, at jeg prøver at lave om på det. Og det, på den måde har jeg egentlig haft mit akvarie kørende i mange, mange år. Med ugerne, altså som jeg sagde til, jeg elsker mekanikken. Jeg elsker, når man kan få et kig ind i hvor flot værket er. Og man kan så spørge sig selv, er det, der betyder noget i virkeligheden? Altså, burde jeg gå med en kasse åben, eller et glas åben ind til selve, hvor flot værket er? Det er jo en kombination på en eller anden måde. Så. Men lad os prøve at kigge lidt på, sådan måske typisk, mig, altså hvordan jeg egentlig er omkring det her. For noget tid siden, så kiggede jeg på et ur, som jeg havde en lille, fået nogle mærker på kransen heroppe, og jeg tænkte, det ville jeg egentlig godt købe. Så kunne jeg gå og nusle lidt med det og sætte det i stand. Så siger min kone til mig, jamen skat, jeg kender det jo godt, det der, men når du har købt det, så får du det sat i stand, og så gider du ikke gå med det. Hvorfor så ikke vælge noget, du gider gå med? Så siger hun, hvad? Ja, du elsker jo flyveure, og hun havde set det her Airbus. Og som altid, så siger jeg, fedt, det ser sgu da egentlig meget godt ud, lad os da bare prøve det. Men det er ofte, når der er gået noget tid, så ryger det af igen, og så bliver det faktisk, ja, så finder jeg noget andet. Så jeg ved ikke, hvor stor gnisten har været på den måde. Men den her gang, der er det faktisk sådan, at der har været lidt en overraskelse med omkring det der med, at jeg bliver egentlig mere og mere glad for uret her. Og jeg må også indrømme det der med at sidde og trække uret op. Det kan jeg egentlig godt lide. Altså, jeg synes faktisk, der er sådan lidt zen i det på en eller anden måde. Og lige få spændt fjederen her, og sådan, mens man lige sidder og tænker lidt over livet, ikke? Og når man er oppe og kører på den, ja, så ved man, så kører uret jo, jeg ved ikke, hvor meget gangreserven er på det her. Og så får jeg så oven i hatten, der får jeg selvfølgelig det her med, at jeg kan smide en rem på.
Og jeg vil ikke udelukke, at jeg går i gang med det inden så længe, og får lavet nogle nye ure inden. Men selve den her Victorinox her er et mega fedt ur, ganske enkelt. Og så har det et Unitas værk i sig, som vi ser på mange andre ure også. Og, men det vinder på en anden måde. Jeg tror faktisk, det der gør sig gældende her, det er det samme, som jeg vil finde på mange andre flyveure, nemlig den her helt sorte skive, det her helt sorte med den hvide markering på. Altså det er let læseligt. Og det synes jeg faktisk, altså det tiltaler mig rigtig, rigtig meget i den sammenhæng med flyveurene. Og så kan jeg godt lide også det her med, at værket går helt ud til kanten. Der er ikke noget plastikfis rundt i, du ved, ligesom man kan få i nogle ure. Altså jeg kan prøve at give et eksempel på måske noget af det værste, jeg har set overhovedet. Det er sådan noget som det her. Der findes noget, der er lidt værre nu. Men det her fra Cotovelli, som man har gjort enormt meget ud af, at det skal ligne sådan et kæmpe instrument, et kæmpe stort ur, ikke? Og så er det ikke andet, synes jeg, end, altså det er virkelig et billede på kan man sige, ikke snyd og bedrag, men en fis i en hornlygte et eller andet sted. Altså det falder helt til jorden. Første gang, man skruer bagkassen af og kigger på, hvordan det ser ud inde bagi, så ligger der sådan en lille bitte kvartsværk. Og det betyder, at de her pinde, de er kæmpe lange for at komme ind til, og der ligger en lille bitte batteri. Og skruerne, der sidder her på siden, tror man, kan skrue af. Det kan man så ikke. Det er bare sådan noget, der er blevet limet i, for det skal se ud, som om der er skruer i, for at gøre det dyrere. Og sådan er det hele vejen igen. Det her, det er det værste. Det er det værste billede af ure, som man taber alt for. Og jeg ved ikke. Ja, det er i hvert fald, hvor min limit den går, det er helt sikkert. Det siger mig ikke en rygende fis, sådan noget som det her. Hvorfor jeg har gemt det? Jamen, fordi det er jo egentlig sådan set et konkret bevis på, hvad jeg ikke skal samle på, hvad jeg ikke på nogen måde skal give penge for mere. Kassen er enormt flot, altså det hele ser så rigtigt ud, og når det så er noget, du ikke kender, og du så får det du kan kigge på det, så synes jeg simpelthen, det er det værste skrammel. Findes der noget værre skrammel, kan man spørge sig selv om? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Altså, det er lige før, at det her, det er for mig måske i virkeligheden toppen af, eller bunden, om man vil, af skrammel. Hvis man går og kigger lidt på sådan nogle af de her kineserure, hvor der faktisk er lavet noget omkring værket herinde. Hvis jeg trækker det her op, så vil I kunne se, at det begynder at gå hernede. Selve uroen hernede begynder at svinge. Og det gør den på den måde, at de kommer til at køre sådan lidt i synkron. Og de her ure, de ligger jo ikke til, jeg ved ikke, om I kan få syn for sagen, hvis jeg går lidt ind her med, så kan det være, at I bedre kan se det. De her kinesiske ure, jamen igen, så jeg fik lyst til at prøve at købe sådan et, og så prøve at kigge lidt på, hvordan ser det egentlig ud, hvordan er, kan det virkelig være okay, og jeg ved det faktisk ikke. Altså, det er jo ikke at sammenligne med de værker, hvor man der sidder et eller andet husmor og i sit køkken og samler det her. Ikke? Så jeg tænker, hvis man satte kamera på, ville det være fyldt med skidt og lort. Det er for noget, som man kan blive meget overrasket over. Jeg så en video for noget tid siden med sådan et virkelig super mikroskop, hvor man studerede ure indeni fra forskellige mærker for at se, hvor beskidt det var, hvor præcis det var. Og for eksempel Rolex. Der var en masse fnuller i et af de ure for dem af, og der var selve, hvad hedder det, den måde, de har lagt den selvlysende belægning på. Men altså, det er ikke noget, det blotte øje kan se, det er kun, hvis du går i virkelig dybden med det. Lige nøjagtigt, den her model her med de to, eller med den lille skive op, den er egentlig faktisk ikke så dum. Sådan set, det er, hvis man kigger på selve, hvad hedder det, altså pynten og sådan noget i det her ur her, og det kan I finde en hel masse af. Problemet med dem er bare, at de vil efter et stykke tid ikke sige særlig meget. Fordi man ved godt, på en eller anden måde, så går man med noget, der ikke er den ægte vare. Og når jeg siger ægte vare, så mener jeg egentlig i forhold til, prøv at forestille jer, at en urelsker, der kommer og viser dig et ur fra Lange og Søne eller sådan noget, ikke? Altså helt fantastisk, under, vi har selvfølgelig en anden pris på det, ikke? Men der ser du den ægte vare, altså det er jo derfor, du går efter det. Det svarer lidt til at køre rundt i noget, der ligner en Ferrari eller et eller andet, og så ved du godt, at det er simpelthen noget værre skrammel, der holder den sammen, ikke? Og lidt af det med det her det samme, det er sådan noget, der bare ligner, altså lookalikes. Så
Men det betyder ikke, at jeg skal, at jeg, hvad hedder det, altså jeg har selv givet penge for det, for at prøve at se, hvad det var for noget. Jeg går ikke med det, det må jeg skynde mig at sige. Altså det, jeg er det kun lige liggende her igen, fordi jeg synes, det er lidt sjovt. Og nu skal jeg lige passe på at få det her lys, ikke, så skygger for mig selv. Så man kan ikke komme til at få sagt noget forkert om tingene. Altså sådan, de her, de er købt ved dit ur, og hvad hedder det, jeg har købt andre ure ved dem også. Og man får det, man betaler for. Altså det der med, at nogle gange jeg får et spørgsmål, hvad synes du om det og det? Er det okay? Jamen, det er okay, hvis du gider gå med det, så er det okay. Her har vi et lille sjovt Timex, sådan et ur, der tæller ned. Og hvis man trykker på det her, så viser den datoen. Den kører over med viseren over og går tilbage igen, og så er der så nedtælling på det. Det er egentlig et ret flot layout på uret, og det er udviklet i Fortime, som jeg har været nede at besøge, og jeg synes egentlig, ja, jeg har skiftet batteri et par gange, og det går perfekt. Et rigtig fint ur egentlig, som ikke koster alverden, og Timex, ja, det har sin historie også på en eller anden måde, men er ikke noget, altså igen, det er bare et billigt ur med batteri, men jeg har egentlig holdt ved det, altså jeg. Og det er egentlig en af de der få uger, jeg har haft igennem rigtig mange år. Så har vi Edox. Edox er et ur, som er lavet som sådan racing. Og jeg synes egentlig, at Edox, altså det, i starten undrede mig, at det var så dyrt. Altså at mærket var så dyrt, trods det, at det var batteriur, altså et kvartsur. Men man skal altså ikke tage fejl af, at batteriure, altså kvartsure, de kan altså godt have et rigtig fint kvartsværk liggende inde i. I kan få syn for sagen, når I kigger på sådan nogle runde kvartsværker med sten i og så videre. Det vil sige, at urene er fyldt med tandhjul, altså med små sten, som man ser det mekaniske ure, men der er altså batteri og kvarts, der holder det svingende og kørende. Så og urene her, de ligger, altså det her ur her er bestemt ikke et billigt ur. Det ligger med en vejledende, fordi det er en speciel udgave, så ligger det med en vejledende pris på omkring 19-20.000. Så man kan ikke sidde og sige, at det er jo, så er det så bare sådan et billigt ur. Det er det på ingen måde. Og jeg er glad for uret, jeg synes, det er et fedt ur, og det har sådan lidt specielt den her. Det her, det skal ligne en julekapsel eller en julefæld og dæk her bagpå. Og hvordan er det så praktisk? Jamen, der kommer en masse skidt og lort i, så man skal lige skylle det en gang imellem. Og det kan man heldigvis godt. Så. Men et lækkert ur, som jeg egentlig synes, altså jeg kan ikke sige, om prisen er okay og sådan noget, men i hvert fald synes jeg, det er et fedt ur. Jeg er egentlig glad for, at jeg købte det. Og det er også et af de ure, jeg har beholdt. Så har vi Andersmagen. Og Andersmagen er jo for mig et helt specielt mærke, som jeg lærte at kende igennem CT Watches. Det var første gang, jeg så mærket, ellers har jeg aldrig rigtig hørt om det. Og jeg har hørt om mange, mange mærkelige mærker, som kommer ud fra et eller andet sted af, sådan nogle mikromærker. Men jeg synes, at Andersmagen har en super kvalitet egentlig. Altså det er hele vejen igennem er det et kvalitetsur, og det er det fordi, at det vedkommende elsker ure, altså vedkommende, som står bag det her. Og det er et ur, der er formodentlig, altså det har lokalitet i Hongkong, ikke, hvor men er bliver med schweiziske rødder, ikke, i form af ETA-værker og bliver samlet i Schweiz og så videre. Jeg tænker sgu godt, der kan samles ure andre steder i verden også med god kvalitet og stadig med. Det behøver sikkert at komme fra Schweiz det hele. Så, men altså her der har man et ur i super kvalitet og prismæssigt, så siger det også noget om, hvor uret ligger henne. Vi er, altså uret her koster $1,600. Så bestemt heller ikke et billigt ur nødvendigvis, men du får meget ur for pengene, fordi at mærket skal jo først op, branded, altså de urene er lavet i få styk, og jeg må indrømme, at jeg har forelsket mig i Andersmagen urene, og håber lidt på, at mærket sådan godt kan komme ud, fordi
Hvis det er dig lige meget, at du prøver noget nyt med et nyt navn, og du vil have et kvalitetsur, så er det helt klart et godt bud på det. Det synes jeg. Så har vi selvfølgelig det kendte mærke, sådan noget som Omega. Og Omega er egentlig kun fordi, jeg vil have et mærkevareur. Jeg vil have et ur, som det holder sin værdi 100%. De her ure her, de har masser af levetid. Altså det her ur er ikke engang særlig nyt faktisk. Det, jeg kan ikke huske årstallet, hvornår det er fra, men det har fået service. Og det er jo det gode ved det. For du kan servicere ure, som på den måde får en lang levetid, fordi der er reservedele til det rundt omkring. Urmærkerne kender det, og det kan blive lavet til enhver tid. Og så kan du så sige, jamen så lad mig give de der 25.000 for det, og så går jeg egentlig med et ur, som jeg ved, jeg kan få repareret, det kan holde de næste 10 år uden problemer, og så får det repareret igen, og så videre, ikke? Altså, det her er et af deres Seamaster, så det er 600 meter, det er sådan en lidt større XL-udgave, og jeg synes, det er helt perfekt til mig og mit håndled. Jeg er meget, meget glad for uret, og helt klart er det et ur, som, altså, det er lidt friskt også med den her orange, og meget lidt genkendeligt. I starten, der sagde jeg det her med, at det her med, når man er samler, så vil man gerne have nogle mærker. Måske samler man et specifikt mærke, eller også så har man et eller andet vanvids, altså, hvor det handler mere om, hvordan designet er. Og man kunne egentlig godt måske tænke sig, at det er lidt det, jeg ramler ind i. Fordi når jeg nu har så mange forskellige mærker, som jeg har, jeg kan heller ikke rigtig sådan sidde og sige, at jeg er den typiske samler. Jeg ved det ikke. Men der er nok nogle ting, der går igen, hvis I kigger på jer selv, og så på den måde, I samler på. Men der vil også være nogle ting her, hvor I siger, at det vil aldrig blive mig. Jeg kunne aldrig finde på at gøre det, som du gør det. Og det er helt fint for mig. Altså, det må man jo selv om. Om man samler på guldure, eller hvad pokker man ellers kunne finde på, eller man samler på, han har sagt, lommeure, eller, altså, der er helt åben i min butik for hvad som helst. Det synes jeg. Det er, jeg kan godt fortælle, hvad for noget jeg synes, der jeg er mest glad for. Altså, jeg kan godt fortælle, hvad der er mest fornuftigt. Der er ingen tvivl om, sådan noget som hvad hedder det, Omega, er helt klart fornuftigt at købe, fordi det har, det holder sine penge. Hvis vi kigger lidt på det andet ur her, så har vi jo, hvad hedder det, et, ja, hvad pokker jeg nu, hedder Steinhardt, ja, det er det. Og Steinhardt, der er det sådan, at her er vi igen oppe i en stor flyverkasse. Vi har et Unitas værk, der ligger i uret her, ligesom I kender det fra det andet, jeg lige har vist det. Og her er det faktisk bare dekoreret. I kan finde de her værker i langt, langt dyre ure. Altså helt oppe i gamle dage kunne man finde dem i Panerai blandt andet. Og hvad hedder det? Man kan undre sig over, at et ur til 4.000 kroner, og det her ikke, det vil de have noget, der ligner knap 10.000 for. Hvad er det, man betaler mere? Og det er svært at se, og sådan kan du gå op i højere, altså dyre ure endnu, og så kan du gå ind og sige, hvorfor vil de have for eksempel, altså rent faktisk er der ure, der er så dyre, at man kunne egentlig lave selve værket, han har sagt, i stedet for det guldbelagt, så kunne man lave det i massiv guld, hvad hedder det, fordi prisen er så høj, at det ville kunne betale det hele, ikke? Altså, det kan godt være, det lyder mærkeligt, den snak, men altså, nogen får så meget for et ur, at det rent faktisk er nogle gange uforståeligt, at det kan koste så meget, fordi hvad er det, der giver den? Men man skal tænke på, at meget af det er jo, synes jeg, især når der er en ny udvikling, altså når noget bliver, altså det kan tage 5 år at udvikle et nyt ur med et nyt værk og så videre, så man kan egentlig godt forstå, at det ryger mange penge på, men der er heller ingen tvivl om, at man skraver det ind, man kan få for ja, altså, man har ikke nogen grænser for det, så kan man få 10 gange så meget, ikke? Altså, Richard Mille er jo
for mig et altså det er sgu et flot ur, altså, men nogle gange kan man godt undre sig over, at det kan koste så meget, som det egentlig gør i forhold til så meget andet. Og hvad hedder det? Er det mere værd end et eller andet mærke, ikke? Og den jeg tror, at man kommer til bunds i den snak, den er altid til stede i sådan en diffus, hvad kan man kalde det, altså et eller andet billede, diffus billede af, hvad bør ting koste. For hvis man kigger reelt set, hvad koster sådan noget, en urkasse at lave på en CNC-maskine osv., så er det ikke der, at tingene lige kommer. Det er hele det der med, for eksempel med Omega, ikke? Jamen, det er jo, jeg er jo vokset op med Omega, og du kan stadig få lavet de ure. Det vil sige, der er ikke noget at købe et eller andet vanvittigt flot mærke, hvor reservedele og sådan noget, og du ikke kan få repareret det, selvom det er nok så høje kvalitetsmæssigt ud, altså med skiver og så videre, men du kan bare ikke få det repareret. Så et eller andet sted, så er der også noget med det at gøre, at du betaler de penge for det. Så, men du kan også vælge at sige, jamen okay, nu køber jeg så, jeg vil godt have et flyveur, jeg har ikke råd til IWC, som koster 60-70.000 for et flyveur måske, så jeg er nøjes med at købe et lille Steinhardt til 4.000 kroner. Og der er et manuelt optræk i uret, og er du så egentlig tilfreds med det? Jamen, hvad er det, der afgør, at altså, hvis du nu havde 70.000, og du fik det fred, der er ingen tvivl om, du ville selvfølgelig vælge det dyreste ur, hvis du bare kunne få lov at vælge fra hylden af. Og hvorfor vil du det? Fordi de kan begge to vise tiden, de går måske begge to lige præcist, men det er selvfølgelig noget at gøre med, at du ved, at der er en værdi i det. Altså, og det er også det der med at gå med noget med en værdi, og noget med at gå med noget, der signalerer, at jeg har et ur til en pris. Det passer fint til min måde og min livsstil. Jeg vil gerne vise, at jeg har klaret mig godt. Altså, så der er jo mange vinkler på sagen, ikke? Altså, og så er der jo selvfølgelig en direkte kærlighed til et eller andet. Altså, det kan være, man er helt vild med det mærke. Så man mister lidt fodfæstet, hvis man skal prøve at komme med en sund forklaring på tingene. Og du kan bare gøre, hvad du har lyst til. Det er måske i virkeligheden det bedste råd, ikke? Altså, men her har vi et fedt flyveur igen, synes jeg, og med optrækker det hele. Unitas-værket er ganske udmærket i det her. Så her har jeg lidt mindre flyveur, som man kan, jeg mener ikke, man kan se ind på værket bagpå. Eller kan man det? Nej, det kan du ikke. Der er bare en bag. Jo, det kan du faktisk godt. De bruger mange af dem her, de bruger det her med at lave sådan et, du kan få et kig ind på værket herinde. Der ligger et lille værk herinde, men det er garanteret, det går ikke ud til kanten på nogen måde. Det ligger et lille ETA-værk i den her, tænker jeg næsten der. Og det er med automatik, altså optræk på den her måde. Og sådan der med deres navn på rotoren her, ikke? Altså det er sådan stort set, hvad det er. Og mange af de her værker her, der kan du købe et billigt ur, så siger man, ligger der noget, hvad ligger der inde i uren? Hvad ligger et fint japansk værk, som... Og i virkeligheden så er det bare sådan, du kan lige så godt sige, der ligger noget leverpostej derinde, ikke? Altså det er jo sådan noget, ja, det har et nummer, men vi kender jo ikke rigtigt til det. Det kan være klappet sammen, ikke? Altså på en maskine, og der er aldrig et menneske, der har rørt ved det, og så er det det, du får. Altså, og så lyder det som om, at jamen, så er det jo den standard, vi kender. Men der er så meget forskel på de her værker, altså alt efter, hvor de kommer fra, og hvem der har samlet det og sådan noget, ikke? Så... Men hvis nu at du siger, at jeg giver det her for det, og jeg regner ud, at det kommer til at koste mig per år så meget, og så når det er slidt, så køber jeg bare et nyt et. Altså, det, sådan kunne man også godt gå ind og gøre. Men hvis man ligesom jeg sådan, har lyst til at skifte rundt, altså fordi det har jeg helt klart, altså det bliver perioder, hvor jeg går med, altså alligevel hvor fedt et ur jeg end må få på håndledet, så kommer det ikke til at blive siddende flere år i træk. Det kan slet ikke lade sig gøre. Det bliver sådan, at jeg bliver nødt til at skifte ud med noget andet. Så jeg prøver mig lidt frem med forskellige ure. Så har jeg ure, som jeg ikke rigtig kan... Jeg ved ikke, om jeg kan sige, gå af med. Altså det, jeg kunne godt forære det væk til et eller andet, og så sige, værsgo, du skal have det her ure her, fordi det er jo... jeg synes, det er et flot ure, men altså... Og vedkommende siger, jamen det er sgu da sådan et Panerai, eller hvad her, det er de der dyre... Nej, det er det faktisk ikke. Det er Precista. Precista, det er jo et eller andet ureforum styre gud, som har fået lavet de her, som sådan homage, hyldst ur til Radio Mir, eller hvad pokker det hed.
Så det ligner i den grad, ikke? Altså et ur fra. Og nogen kan sige, ej fedt, det vil jeg godt gå med, for der er jo ikke noget navn i sådan noget. Der er ikke nogen, der kan se, hvor det kommer fra. Og det er vel egentlig allerede den første fejl, for det er jo egentlig sådan set, hvorfor vil du gå med uret? Jeg går med det, jeg har uret, fordi jeg synes, det er mega flot. Virkelig flot. Men jeg får ikke råd til at købe nødvendigvis et ur til 70.000, som er det originale. Men da jeg så det her, så ville jeg bare have det. Jeg tænkte, fedt ur. Og jeg fik endda lavet specielt værktøj til at kunne skrue kassen af bagpå. Og hvad hedder det? Den har sådan specielt, der er ikke mange kanter, der er. Så jeg har lavet sådan et, hvor jeg kan skille det af. Og hvad hedder det? Hvis ikke urmæren kan, så kan han jo lige rense det en gang for mig, og så kører det egentlig bare videre. Jeg synes, det er et fedt ur. Så har der så været nogle komplikationer med det, fordi de her små skruer, der sidder hernede, de er sat sig fast. Så det gør så, at jeg har fået skruet dem helt i bund og givet dem noget lim, så jeg kan ikke få dem ud mere nu. Men det er heller ikke tanken egentlig. Så hvad hedder det? Jeg må sy mine remme på uret. Og hvis du kigger på det historiske ur, ikke, så sad de der små bøjler, de var løjet ind i kassen. Altså de var, så der blev remmene også syet på, ikke, som jeg har gjort det her. Så det er nærmest sådan helt historisk korrekt. Altså at det er sådan nærmest landet. Og så når jeg skal have en ny rem på det her ur, så gør jeg det, at jeg, hvad hedder det, ja, så skærer jeg den gamle rem af, og så syr jeg bare en ny rem på, og så er den ikke længere, og den er jo så 26 i bredden her. Og det er så endt med, at uret er så specielt, at jeg kan ikke rigtig gå af med det, for jeg får ikke ret mange penge for det, det er den ene side af sagen, og den anden, det er, at jeg er egentlig glad for det, altså fordi det utrolig lækkert, altså design, det er jo, det holder bare 100%. Så har jeg selvfølgelig Seiko-ure, og det har jeg selvfølgelig, fordi jeg elsker Kinetic. Og her har vi faktisk et af de her Seiko-ure, hvor du har en power-indikator, du kan simpelthen se, hvor meget strøm er der på. Du kan se, når jeg sådan drejer her, så kan man se, at så lader den derinde i den her. De her ure her, de har det med at løbe tør, hvis ikke du går med dem, og det er egentlig ikke særlig sundt. Altså det bedste er, hvis det er ladet op hele tiden. Og det kan man så, det kan man gøre, hvis man har sådan et værktøj, som jeg har. Jeg har købt sådan en rigtig Seiko Kinetic oplader, hvor jeg lægger uret ned på, så er der en indikator, der viser, hvor kronen skal matche et nummer, hvis det er det, det værk, og så trækker den simpelthen bare uret op. Og så kan jeg køre, jeg tror det er 2,5 timer, sætter den til, så er den fuldt opladet. Det er helt varmt bagefter for øvrigt. Altså man kan godt mærke, at der sker noget. Der er virkelig noget energi i den opladning. Sådan har jeg et par stykker af Kinetic-urene. Så jeg er helt klart kæmpe fan af ure. Seiko med Kinetic, helt sikkert. Og mit første Seiko Kinetic har jeg faktisk liggende stadigvæk. Jeg har også haft det på maskinen, og det er også blevet trukket op. Og det er også, men det kan ikke rigtig holde. Altså, det holder et lille stykke tid, så smutter strømmen igen, så. Og det er stort set, hvad min samling den sådan byder på, og så har jeg alt det løse selvfølgelig, altså alle de der ure, som jeg ikke rigtig synes er noget at vise frem. Men jeg har jo haft et hav af mærker, Breitling, nævn det. Og sådan igennem tiden, så har jeg bare skippet og prøvet, og det svarer lidt til at, jeg ved sgu ikke, om man kunne sige lease, eller hvad pokker man vil. Og så kan man kan altid stille store spørgsmål. Er du tilfreds med den måde, det er kørt på? Både og. Altså, jeg er tilfreds med, at jeg fandt et sted, jeg kunne prøve en masse uger. Og jeg har støttet vedkommende. Det er jeg tilfreds med. Jeg er mindre tilfreds med mit købmandskab, altså hvor dårligt det er. Det må jeg sige, det kunne jeg godt have ønsket mig at kunne være bedre til. Og er du nu der, hvor du så ligesom er gået op i en krog og ikke rigtig kan komme videre med tingene? Jeg kan godt komme videre med tingene, for jeg kunne bare fylde penge i det igen. Altså, det er jo ikke værre end det jo. Altså, jeg kunne jo godt starte forfra, så skip, og så bare købe noget nyt. Altså, det kunne jeg egentlig godt.
Men jeg gider det ikke. Altså, jeg er kørt træt i, at det siger mig ikke noget mere. Altså, det der med at have et ur på veje, og nu må jeg lige prøve det. Den der følelse har jeg slet ikke mere. Den er helt fuldstændig gået ud af systemet. Jeg ved ikke, om jeg skal skamme over det, men altså, når jeg bestiller et nyt ur, så er det ikke engang sådan, at jeg glæder mig til det. Altså, jeg er ked om at sige det, men jeg er virkelig kommet dertil. Altså, jeg tror egentlig, jeg ville være mere glad, hvis jeg fandt et ur på et loppemarked, og så sagde, ej, fedt mand, det var sgu et sjovt ur at finde, eller fik en pose ure fra et eller andet urmager, hvor man bare kunne få lov til at gå på opdagelse i dem, og sådan en nostalgihaløje. Det tænker jeg faktisk, det ville være sjovere, og så kunne jeg godt som brænde for det. Men det der med at gå ud og bare sige, nu betaler jeg det for et ur, nu skal det være det og det mærke, og så videre. Altså, jeg helt uden et eller andet mærkeligt kilderne i maven, når det kommer dertil. Den er helt væk. Fuldstændig væk. Så det er fint nok, at det jeg har, og det lyder virkelig, som om jeg er utilfreds, altså sådan at skulle skamme og alt muligt, ikke, når man tænker på. Men kender I, jeg ved ikke, kan I forestille en fornemmelse af, at man er på en urejse, og man bare blevet så fyldt op, og man er død, hammerne, træt, og gider ikke mere. Altså det er lidt der, jeg er, synes jeg. Og så kan man så sige, jamen så er det jo slut, så kører du aldrig ure mere. Jo, selvfølgelig gør jeg det. Men det er bare ikke på den måde, jeg har gjort det hidtil. Altså det der med at skippe hele lortet og så prøve, det er ikke sådan, det kommer til at foregå. Det kommer til at foregå på en helt anden måde. Jeg er jo ikke blevet træt af at læse om ure. Jeg er jo ikke blevet træt af at se ure. Jeg gider bare ikke den rejse mere, jeg har været på, hvor jeg bare skal have en eller anden kæmpe mængde igen på et eller andet kort tidspunkt. Altså det er den, jeg er træt af. Det gider jeg ikke, for det giver mig ikke noget. Så jeg er jo stadig glad for mine uger. Ikke? Altså det er jo ikke sådan, at jeg... Men jeg har ikke noget sådan... Det der behov, altså den der trang der, den er helt klart fuldstændig forsvundet, det må jeg sige. Så jeg er landet med det, jeg har her, og jeg kan sagtens finde på at gå med for eksempel Victorinox de næste, ja, det bliver spændende at se, om jeg egentlig går med det næste års tid, og så laver jeg nok bare et par remme til det og hygger mig med det. Og det kan også godt være, at jeg kommer til at gå lidt med nogle af de andre ure i kassen, det ved jeg ikke. Men det er egentlig der, jeg er. Så, det er sådan lidt mærkeligt at sige det, ikke? Fordi det har egentlig været en fed rejse, jeg har været glad for at være på den, men altså, jeg tror egentlig alle samler, de kommer til sådan et tidspunkt i deres liv, hvor de siger, nu ligger det stille, altså det er ligesom, der er lyset er slukket, altså sådan, det er lidt det, der er, så... Og selvfølgelig så taler vi om i familien, min kone og vi taler nogle gange om det der med, at der ligesom er fyldt op på alle hylder. Altså vi kan sgu ikke slave mere sammen. Vores børn en dag skal komme og tømme hytten, ikke? Altså, og det er jo forfærdeligt, de skal rende og bøvle med, at man deres gamle far og verden samler. Altså på ting, de skal til at rende og slave alt. Det er selvfølgelig mange fede ting, men jeg tænker sgu, når vi bliver lidt ældre og går på pension, så kan det være, at jeg begynder at sælge ud af alt det, jeg har, så på den måde spæder lidt til pension. Det kan være, at det er det, det skal ende, jeg ved det ikke. Men under alle omstændigheder, så ligger det godt i min kasse, og jeg vil skifte en gang imellem, og jeg synes, det er sjovt at tage det frem og kigge på det. Så man kan jo sagtens finde glæden på, til ugerne alligevel, det er jo ikke det. Jeg ved ikke, om det kommer ordentligt igennem det her. Det kan godt være, det lyder helt forkert, men jeg håber, I forstår lidt af... Altså, at man godt kan lande sådan på den måde, uden at det skal ses, som om jeg har lyst til at hænge mig selv og trætte livet og sådan noget. Det er slet ikke sådan, det er. Slet ikke. Men lige nu ved jeg faktisk ikke, hvad... Altså, jeg har mine mange hobbyer, jeg kan rode med stadig. Mit foto, jeg har stadig min musik, jeg elsker. Jeg har mine Tintin-figurer, jeg er vildt glad for og nyder dem hver eneste dag, ikke? Jeg har mine akvarier. Jeg kunne aldrig finde på at gå af med mine akvarier. Aldrig nogensinde, fordi det har været en del af mig igennem hele mit liv, som helt ung mand, og så helt op til i dag, hvor jeg sidder som 61-årig, og jeg elsker det. Jeg elsker simpelthen, og det, der kommer
Lige nu der nyder jeg min kæmpe vækst af planter i akvariet, og I skal nok få nogle, jeg skal nok lave nogle fede videoer til jer af akvariet også. Så. Men det her, det er ligesom kapitlet med urene, og kommer der aldrig uger mere til boksen? Det gør der, helt klart. Altså, det kan I slet ikke vide en skid om, men sådan dybest set, så er jeg mæt. Altså rigtig, rigtig mæt på det her. Det må jeg nok erkende. Ja, det var vel egentlig sådan set den tale, og det var sådan set den her meget, meget lange video. Og I er jo altid velkommen til at give det en like, hvis I synes, at det er okay, og min snak og mine tanker. Og det er ligesom det er skudt ud på. Altså, så I er jo min YouTube-familie, det ved I godt, og jeg er jo mega glad for, at I kigger med. Ellers skulle pokker sidde og bruge tid på det. Men det er jo også en form for, jeg ved sgu ikke, en sådan statement. Altså, jeg er her, hvor jeg er med det her. Og hvad hedder det? Man kan ikke rigtig, jeg ved ikke, jeg skal sige til det, hvad kan man give af det? Altså, hvad kan man, hvad får man ud af? Altså, jeg sidder nogle gange, når jeg sådan kigger videoer og sidder og lytter til folk. Jamen, jeg sidder nogle gange og ser på en mand, der sidder ude i en skov og laver sådan total viking, ikke? Altså, han laver egentlig ikke en skid anden. Han sidder derude på sin flade røv og laver lidt mad og ryger sin pibe og sådan noget. Jeg synes egentlig, det er ret hyggeligt. Altså, det er ret hyggeligt at sidde og følge ham og så kigge lidt på, hvad det er. Og nogle gange så ser jeg nyheder omkring et eller andet biler, eller der er masser af ting på nettet, som hvis man lige har lyst til at bare sidde og stene i stedet for cirkel fjernsyn, så er det det, jeg gør. Og jeg er vel egentlig sådan en mand også, der sidder og snakker lidt om alt muligt mærkeligt. Så det bliver ved det. Mit kamera er garanteret mega varmt, fordi det her Sony, jeg bruger her, jeg har slået fra, at det, når det sådan bliver opoverhedet, og jeg kan vide, når jeg tager kortet ud, så er det mega varmt, når jeg er oppe på så meget tid, som jeg er nu. Batteriet er på vej til at køre dødt, og derfor så stopper. Jeg er skide glad for min lille lampe her. Den er mega fed og giver en masse fedt lys til det her videohalløje. Så det var alt for mig. Ha' det fantastisk, og så pas godt på jer selv derude. Lige om et øjeblik, så er vi vaccineret, og så får vi friheden tilbage, venner. Så vi ses. Hej hej.